Hvad så? Anvifox her, og velkommen tilbage til en anden video. Det her, det er en ny server host anmeldelsesvideo, hvor i dag vi tager et kig på en frequent group. En frequent har været et server host, jeg har fået recommended 10.000 gange selvfølgelig, og jeg har selv hostet ved dem en gang, og folk jeg har snakket med omkring mine videoer, de har ment, at det er det her host her, jeg skal gå videre til næste gang. Det var også meningen, at jeg skulle have været her før Potion Host, men min samarbejde med Potion Host kom igennem først, så jeg valgte at tage det host først. Det har ikke haft været mulighed for mig at skaffe et samarbejde med hostet herinde, så jeg er nødt til at købe den her server for mine egne penge. Så husk nu at give den her video et like, for så det starter ved 40 kroner for host herinde, og det er ret dyrt i forhold til andre steder. Det er sindssygt dyrt. Der er mange af jer, der har påpeget, at andre hosts i udlandet, de tager betydeligt mindre for hosts osv. Det er selvfølgelig rigtigt, og hvis de har lokationer i udlandet, så all... Undskyld, det er forkert. Hvis de har lokationer i Tyskland, så all held for det, så brug med glæde de her andre hosts. Men jeg laver de her anmeldelsesvideoer for at educate jer på danske hosts, og for at fortælle jer, hvad der er godt og hvad der er skidt på danske hosts. Og det er okay at have sine meninger om, at danske hosts er lort, men det er ikke relevant for de her videoer, jeg laver her. Det er udelukkende for at give et indblik på, hvad for nogle danske servere, der fungerer. Det vil være det samme som at sige, at udlandske servere er bedre end danske servere, eller danske servere er bedre end udlandske servere. Det er en personlig holdning, og jeg vil gerne have, at kommentarfeltet bliver forholdt nogenlunde civil på det hvad angår. Men når det så er sagt, så synes jeg, at vi skal prøve at tage et kig på det her host. Okay, så jeg har taget et kig på siden, og som I så i introen, jeg lige tog et kig på alle sidens features. Jeg er vild med, at hvis du går ind og ønsker en Minecraft server, så kan du gå ind og trykke på se mere, og så kommer der et pop-up, hvor du kan vælge, hvor mange RAM du vil have allokeret din service. Og jeg siger service, fordi den måde, det fungerer på Infrequent frem for andre steder, det er, at du får, i stedet for at få RAM'ene sat til rådighed i en server, som du kan se, jeg gør, hvis jeg bare kører 1 GB, så hvis jeg køber, lad os sige, 10 GB, for 300 kroner, så får jeg mulighed for at oprette 4 server og fordele de gigabyte ud på de server, som jeg nu ønsker. Og det synes jeg, det er rigtig smart. Det er der ikke andre serverhosts, som jeg lige ved af, der gør. Det kan godt være, at der er et par stykker, der gør det. Hvis det er tilfældet, så giv et heads up, så vil jeg selvfølgelig prøve at tage et kig på dem. En anden ting, der også er med det, det er, at i den korrespondance, jeg har haft sammen med Infrequent fra noget tid tilbage, der spurgte de, om jeg ville vente med at lave min anmeldelse, indtil de har fået deres nye system op at køre. De er ved at lave et nyt kontrolpanelsystem. Jeg har set nogle sneak peeks på det, og jeg synes, det ser rigtig godt ud. Men jeg får det requested rimelig ofte, det her, så jeg tænker, jeg laver bare min anmeldelse af, hvordan det sidder nu, og så ser vi, hvordan tingene de forholder sig, og så kan det være, at jeg laver en opdateret anmeldelse, når at de får deres nye system, for at se, hvordan ting har ændret sig. Så keep in mind, at de er ved at lave en større update om bagved i backend, og jeg vil prøve at kigge på det igen, når at den her update er færdig. Lige her, der står der, at de kun understøtter op til 1.16.1. Det er muligvis, fordi de ikke har installeret Java 16 på deres system endnu. Og det synes jeg, det er for dårligt. Det bør være en prioritet, når du er et Minecraft host. Jeg ved godt, de hoster Rust, men det kommer snart, og det er ikke offentliggjort nu. Så hvis Minecraft virkelig er en af deres eneste muligheder, som nu også med SQL-hosting og VPS, så synes jeg, at det er en rigtig god idé, at du holder dit system opdateret. Så du i hvert fald har installeret en daemon, eller en måske to daemons, der har understøtter Java 16, så du kan installere 1.17.1-server. Det vil helt sikkert trække ned i den nuværende anmeldelse, at de ikke understøtter nyeste versioner af Minecraft, fordi det holder ikke. Det er en Minecraft server host, og hvis du har lyst til at starte en, det gør det faktisk umuligt at starte like SMP og vanilla server og sådan noget herinde, fordi at hvis du har en SMP, så vil du selvfølgelig gerne køre i den nyeste version af Minecraft i alleroftest tilfælde, og det kan du også ikke komme til, hvis du hoster hos Infrequent. Så det skal I lige vide, at det er tilfældet. Men lad os prøve at købe den der server, og så lad os prøve at se, hvad det bliver til. Så der står her, at det koster 40 kroner for host. Jeg ved ikke, om det er per gigabyte. Jeg kan lige prøve at gå ind og holde den her i mente, og så lige prøve at se,
Om det er 40 per gigabyte? Nej, ikke helt. Det er 40 for den første host, og så er det sådan en 20'er, og så er det... Ja, så er det sådan... Ja... Nej, vent lidt. Jo, pretty much. Det er måske like 35% mere, hver gang du stiger pris. Det er undtagen den sidste her, der stiger du fra 1000 kroner, basically, til 3000. eller 2900. Det er ret vanvittigt, men det er også like en fordobling. Jeg synes, det er meget dyrt. Også i forhold til andre danske serverhosts, der er det en af de allerdyreste, der er på markedet. Og jeg undrer mig lidt over, hvorfor. Fordi at, sure, du betaler til support, du betaler til de maskiner, der hoster serverne, du betaler til serverne selv, men den support, du får her, er jo ikke ret god. Nu har jeg været ved dem i et stykke tid, ikke? Og jeg kunne kun få rimelig ekspederet support, fordi jeg kendte en af dem personligt på Facebook, hvor jeg kunne skrive til Jonas på Facebook, og så kunne han rette mine problemer, hvis jeg skrev til ham der. Tickets og så videre af mine venner, der hostede på daværende tidspunkt. Tickets, som der blev skrevet, blev ikke svaret i en timely fashion. Det var faktisk ikke særlig godt support, fik jeg at vide. Men jeg kan ikke teste deres support i den her video, fordi at de tillader ikke ongoing tech support, ligesom de andre har gjort, og klokken den er 5 om morgenen, så jeg tvivler på, at der er noget support lige her. Men jeg vil opdatere jer i beskrivelsen af videoen, hvad jeg finder ud af noget efterfølgende. Jeg har bare ikke, altså fysisk har jeg ikke prøvet, at det her det har det bedste support. Selvom support altid er gratis inkluderet. Og at kalde det gratis support er falsk, for det er jo ikke gratis. Den support, som du får hos selskabet, når du køber en server, er jo købt for den pris, du køber serveren til. Så i det her tilfælde, der koster serveren 40 kroner, og en del af de 40 kroner går til, at du har mulighed for at få support. Så at kalde det gratis er et forkert ordvalg. Det er ikke gratis, det er bare support. Og support bør altid inkluderes i alle produkter på nettet. Du kører som en service. Det er ikke noget, du behøver at skrive på som et bullet point og sige, der er support. Fordi jeg kender ikke nogen serverhosts, der sælger servere uden support for den her pris. Der er serverhosts, der sælger servere uden support, men absolut ikke for den her pris. 40 kroner er allerede en ret høj pris. Og så at skrive gratis support, det får dig til at lyde som om, at det er en gode, eller det er noget, der er blevet gracefully givet til jer som en tilkøb eller en tillæg til det her produkt, og det er det ikke. Det er et selvfølge, for du betaler 40 kroner for det. Giver det mening? Så jeg vil sige, det er ikke rigtigt. Nogle af de her bullet points her er, altså dansk, tysk, fransk placering, den er jeg med på. Fuld FTP adgang og gratis support, de to bullet points er jeg ikke med på. Fuld FTP adgang, det er et selvfølge, uanset hvad, på alle hosts. Du bør ikke have et host, hvis ikke du er FTP. Sådan er det. Punktum. Fordi at de her indbyggede datasikrede solutions, der er som file managers og sådan noget, inde i Multicraft og whatever du bruger, er aldrig særlig gode, medmindre du bruger Teraktyl, kan jeg godt gå med til, at det fungerer nogenlunde. Men der skal altid være FTP-adgang, og der skal altid være support, når du kører noget, og især for den her pris. Jeg kan gå med til, hvis du kører en server til en 10 eller en 20, at sige, hey, du kører serveren, ingen support. Det kan jeg gå med til. Men for 40 kroner uden support, den går ikke. Så at skrive det på som et bullet point, det er lidt at snyde dine kunder. Lidt, synes jeg. Det er en personlig holdning. Det er ikke, der er ikke nogen lovhjemmel på eller noget. Men det er en personlig holdning. Det er for at få det til at ligne, at der er mere med, end der egentlig er. Hvis det ikke er meningen. Men lad os lige prøve at, købe den her server, og så se, hvad der sker. Jeg springer lige over købsprocessen. Og så klipper jeg lige ind, til vi har vores server. Okay, så jeg har købt serveren, og det var et pretty straightforward system, de brugte til betalinger med. De bruger ikke WHMCS. Det skal så lige siges, det gør de ikke. så de bruger deres eget system. Jeg betaler via MobilePay, så du kan betale via MobilePay eller PayPal.
Du kan også betale direkte core transfer gennem Nets. Så det er highly secured. Det er pluspoint i min bog. Det ser rigtig godt ud. Og sidst jeg købte server og sådan noget ved dem, der kunne du vist nok ikke betale igennem OLP. Så det er et plus. Ellers så har jeg i hvert fald ikke lagt mærke til det. jeg har købt den her 1 GB server for 40 kroner. Og der man får sådan en fin lille side, hvor der står "How you like?" Det er mit navn. Og så står der "aktive produkter, åbne support til ubetalte fakturer." Så det er ganske fedt. Du kan også tilføje et produkt her, hvis du har lyst. Lige nu, der er de ved at løse en TSL-fejl i deres... TSL-fejl? TLS? Undskyld. TLS-fejl i deres system, og det skyldes nok et udløbet certifikat. Men der er ikke et udløbet certifikat, det ser ud til at... Er det ikke et... Nej, det var ikke det, jeg skulle klikke. Jeg bør bare skulle klikke... Nå, er det her... certificate is valid. Lad os se. Ja. Ja, ja. Altså, der er... der er... hvad hedder det? Der er certifikat på... hvad er så problemet? Okay, interesting. Ja, okay, I see. I don't know. Det er, den siger, der er et problem, der er et SSL-certifikat, et certificeringsproblem, og så kan de ikke, så er der nogle ting, der måske uddrift eller ikke virker. SSL-certifikat, det er det secure link, der er mellem dig og serveren, som hoster hjemmesiden. I kan se det op på hjemmesiden, hvor der er et billede af en lille hængelås på den her måde. Hvis der er et billede af sådan en hængelås på den her måde, så betyder det, at serveren er sikret gennem SSL. Og så er der en sikker forbindelse mellem dig og serveren. Så det betyder, at hvis der sidder nogen på jeres netværk, så kan de ikke snuppe jeres oplysninger, mens at du sender data til deres server frem og tilbage. Så det er rigtig vigtigt for sikrede betalinger og sådan nogle ting. Så det er godt at se. Det er rigtig godt at se. Lad os prøve at smutte over til vores produkt herovre. Den måde, det fungerer på, det er, at jeg har et identifikationssystem herinde, hvor jeg kan se min server. Så klikker jeg på den her knap, hvor der står opret server, og så opretter den en server til mig. Nu har jeg en server. Den er på 512 MB, og så det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan tildele maksimal RAM. Og bum, så er tildelt den min fulde gigabyte RAM. Og det, jeg så kan gøre, det er, at jeg kan gå ind på Multicraft herinde, og så kommer jeg ind på dens panel, hvor jeg har mulighed for at gå ind og... hvad hedder det, at styre serveren. Og der kan jeg starte serveren, jeg kan stoppe serveren, jeg kan se serveren, det her det er bare Multicraft, og for dem er der ikke har haft en Minecraft-server før, så det her system er, det hedder Multicraft. Multicraft, det er et tilkøbt system, så det vil sige, at dem der har hosten herinde, det er Infrequent, Jonas, han har købt Multicraft til en vis antal server, og et vis antal max, og så får han lov til at bruge det her system her indover, hvor at man kan gå ind og administrere sin server, installere filer og den slags. Multicraft har en af de værste file management systemer på markedet, og det er ikke sagt let. Så det er faktum af, at jeg gider ikke gå ind og installere plugins på normal vis. Jeg prøver at se, om jeg kan finde Spark herinde. Det er det system, jeg bruger til at teste, hvor gode serverne er. Ja, jeg tror, at jeg har fundet det her. Er det det her? Debugger.org, lad os se, om det er det her. Nej. Det er det ikke. Så det der siger, det er Multicraft, det er simpelthen så dårligt. Jeg bryder mig virkelig ikke om Multicraft. Jeg prøver lige at se, om det er nogle af de andre. Nå, de har en plugin installer, hvilket jo er dejligt. Det er godt at se. Hvad hedder det? Det er en dårlig plugin installer, så det er fint. Vent lidt, inde på måske kan jeg gå ind på min plugin liste herinde, og så kan jeg sige source spigot, og så kan jeg søge på Spark. Måske kan jeg finde noget godt her. Please sig det her. Ja. Ja. Yes. Den der, installer. Yes please. Så det er meget fint. Så nu er han slet Spark herinde. Så kan jeg klikke på server heroppe, og så kan jeg starte serveren. Serveren, den kører lige nu 1.16.5, tror jeg, fordi det er den nyeste version. Altså, den nyeste server
version, jeg kan køre. Jeg kan klikke herovre på konsol for at se, hvad der sker i konsollen. Server shutdown. Den kan ikke starte serveren. Serveren er bare lige blevet oprettet, og den kan ikke starte serveren. Der er en unable to access jar-file error. Så filen hedder noget forkert. Ja, se, nu gør den igen. Ja, så stopper vi lige. Og der er ikke nogen knap til kill serveren heroppe, men det bør der jo egentlig være. Ja, så det vi gør her, det er, at vi lige... jeg tror, det er, fordi jeg glemte at installere... jeg tror, det er, fordi jeg glemte at installere Spigot. 1.16.4. Bum. Prøv igen. Det er bare mig. Måske. Ja, måske. Det er fordi, at jeg havde jo installeret plugin. Og så havde jeg glemt at installere Spigot. Jeg kan lige simpelthen stadig installere det her, fordi... at jeg kom med tanke om, at serveren er ikke bare speaker som standard. Det er den mange steder, hvis du opretter server i dag, hvis du kører en server, så som regel så får du den oprettet, som du gerne vil have den. Men i det her tilfælde, der er den altså ikke oprettet sådan. Vi kan lige vende ind til serveren her, den er åben, og så kan jeg lige prøve at køre min Minecraft 1.16.4. Og så prøve at teste serveren og se, hvor godt den kører. Jeg tester den lige kort for at se, hvordan serveren den holder til. Og det, jeg egentlig tester, det er bare dens tick speed. Og det er en meget kort, uformel test. Vi har ikke tid til så meget herinde, fordi ellers så bliver videoerne simpelthen så lange. Jeg kan lige prøve at tjekke her. Spark er installeret. Super. Fedest. Så det jeg gør, det er bare lige gå ind og finder serverens IP. Og den er installeret på 25.61.2. Så det er min Microsoft, den her. Og så kan jeg lige gå med OP, og så se om det ikke skulle være nyttigt. OP. Bum. Der er lige... noget lyd fra den forkerte højtaler her. Sådan der. Okay. Game mode. Jeg har ikke adgang til at... Ja, er der OP? That player does not exist. Ja, sådan der. Det er rigtigt. Så jeg kan ikke formelt tjekke det for meget, men hvis jeg skriver TPS hernede, så står der, hvordan serveren kører lige i øjeblikket med TPS. Der står også, hvor meget CPU den bruger, hvor meget RAM den bruger osv. Hvis jeg skriver Spark Health Report, så kommer der en større health report hernede. Jeg kan se, at selve den maskine, der hoster serveren her, den har 1,17 terabyte plads, og der er blevet brugt 308, så der er nok installeret rigtig mange servere på den her maskine. Serveren den bruger lige nu lige under den gigabyte den har fået allokeret. Og den kører faktisk ganske, ganske udmærket, som det ser ud lige pt. Jeg prøver lige at flytte rundt og stresse serveren en lille smule. Se om jeg kan få den til at lagge. Se om jeg kan få den til at køre dårligt. Eller jeg kan få den til at lagge mig tilbage. Det kan du som regel, hvis du bare flyver rundt på den her måde her og får den til at opdage en masse lyd land. Hvis serveren CPU ikke kan følge med, så lagger du sådan tilbage. Og der, så kan jeg lige finde ud af, om hvor højdens tech speed eventuelt kan blive, hvis den kører godt, eller hvis ikke den gør. Det er meget vigtigt for sådan nogle kommercielle server, hvor I kører derude, og jeg vil ikke sende ind og købe en server herinde, hvis ikke jeg vidste, at det var god kvalitet, det man fik. Så nu prøver vi at bare flytte rundt herude. Det er selvfølgelig et hav. Jeg tror ikke, der er så meget... og load herude. Vi skal load en masse terræn. Vi kan komme og load den her savanna biome. Og se om der er noget... Vi kan ikke rigtig flyve hurtigere og load mere terræn. Eller load det hurtigere. Og vi har ikke lige installeret sentience på. Det gider jeg ikke lige til. Men jeg kan bare lige... Nu har jeg flået rundt i subtid. Så kan jeg lige hurtigt lave en health report. Og i modsætning til den gamle health report, så bruger vi kun 4% mere system CPU. Det synes jeg, det er fint. Og der er ikke noget lagback. Og serverens memory kører faktisk bedre, end den gjorde før. Hvor den skulle opdage en masse lydland og sådan noget. Det er utrolig gode maskiner, så det er da udmærket.
Dem skal du heller glæde længe efter. Jeg tror, det er en dansk server, vi har fået, måske. Det kan vi hurtigt finde ud af. Vi kan selvfølgelig finde ud af, hvor at, den ligger henne. Så lad os finde ud af, hvor maskinen ligger henne. Det synes jeg, det kunne være en god del. Lad os finde ud af, hvilken maskine de har tildelt os. Det er også en god måde at finde ud af, om... nej, selvfølgelig ikke. Vi har serverens direkte IP. Vi skal ikke simpelthen ind. Vi skal bare lige geolocate IP. Vi skal bare lige... Where's my IP location? Og går vi ind og finder ud af, hvor den her IP den står henne, og hvem der hoster den. Vi har fået en tysk server. Vi har fået en Hetzner server, så det er muligvis de samme server, som vi har. Stop. Den står i Dortmund. Den står i Dortmund. Nej, okay, never mind. Den står i Falkenstein. Ja, så... Ja, det er den tredje, jeg skal kigge efter. Det er derfor, jeg lige blev forvirret. Så det her, det er, hvor serveren står lige pt. Den står i Tyskland, den står i Falkenstein. Det er en Hetzner server. Så det er de samme maskiner, som vi har inde hos... Inde hos os og dem, vi hoster vores server på. Jeg kan ikke selv bestemme, hvor at jeg vil lægge serveren. Så jeg kan ikke selv bestemme, om jeg vil have en dansk server, eller jeg vil have en engelsk server, eller jeg vil have en... jeg tror ikke, de har engelske server, men så om jeg vil have en tysk server, eller jeg vil have. Men det tildeler det mig efterhånden, som den er. Så det går nok at vide. Udover det, så kører serveren rimelig godt. Det er multicraft. Det bryder mig ikke så meget om. De har et... nu kommer vi her tilbage. Selve deres panel hernede, det ser rigtig godt ud. Det giver en masse informationer. Det er dejligt at se. Der er automatisk fornyelse. Det kan du også gøre hernede, så du kan slå den til at forny automatisk og sådan noget. Det er rigtig fedt. Men jeg kommer til at afmelde produktet her lige om lidt, når jeg ved at betale hernede, så går jeg ind. Deres kundeservice side, den kan vi lige tage et kig på hurtigt. Der skal man bekræfte sin konto. Det har jeg gjort. Men fra den 7. december vil der ikke være mulighed for at bruge kundeservice-systemet uden at have bekræftet sin Frequent ID-konto. Denne ændring skyldes en Frequent Groups engagement til at efterleve EU's databeskyttelsesforordning. Okay. Det skal man gøre gennem sms og sådan noget. Okay, så det er fair nok. Men det er pretty straightforward. Deres system hernede, det ser rigtig godt ud, og det er rigtig godt gennemtænkt, men deres service er for dyre. De bruger en rigtig dårlig IDA, altså deres multicraft er rigtig dårligt. De er ved at udvikle det næste system, altså det de er ved at lave på Infreaking lige nu, det er, at de vil udvikle, så de kommer til at bruge Teradactyl i fremtiden, som så mange andre også gør. Så de er i gang med at udvikle noget custom shit med noget Teradactyl ovenpå, og jeg har set nogle billeder fra det, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg vil vende tilbage og tage et kig på det, når det kommer, og så vil jeg forny min anmeldelse, så vil jeg genanmelde den, så jeg bliver desværre nødt til, at og jeg kan ikke give den her mere end 2 ud af 5 stjerner for nu. Det er alt for dyrt. Det der giver det et plus, det er, at det er professionelt lavet, og det er custom, og det ser rigtig godt ud. Det er det eneste plus. Og så deres server og deres maskiner kører også ganske udmærket. Det kan man kalde et plus, men det er ikke nok til at trække det op, træde betragtning af, at der er så meget andet, som ikke fungerer, som det skal på deres side. Blandt andet det der med, at de bruger multicraft, som er et kæmpestort minus. Der er ikke ret mange, der bruger multicraft i dag. Men at deres plugin handler, den er så dårlig, og den ikke bruger speakers som standard, den bruger bucket. Der er ikke nogen, der henter plugins fra bucket mere. og at deres FTP-opløsninger er svære at få fat i. Det var ikke noget at vise der herinde, men hvis jeg lige går ind på min... Hvis jeg lige går ind på mit produkt. FTP-opløsningerne er lidt svære at få fat i. I skal ned under filer, og så skal I ned under FTP-adgang, og så står de her. Og adgangskoden, den er ikke... den er ikke obvious, men der står her, at man skal... det gør der ikke mere. Det gjorde der på et tidspunkt med nogle andre, hvor jeg også hostede ved, der havde multi. Men der står blandt andet, at du faktisk skal bruge din adgangskode til kontrolpanelet for at få lov at logge ind på... Men det står ikke nogen steder. Det kunne godt have stået. Og så er det også misvisende, at der står multicraft adgangskode. Sådan en har man ikke fået. Og jeg har ikke fået nogen e-mails fra det. Jeg har lige tjekket. Jeg ved ikke, om der er gået en fejl eller noget, men jeg har ikke fået nogen e-mails fra Infrequent, efter jeg har købt den her server.
kun en ordrebekræftelse, så det er meget misvisende herindtil. Og så selvfølgelig også taget betragtning af, at deres priser er så fucking dyre. Deres rigtig, rigtig, rigtig dyre priser for et produkt, der faktisk ikke er særlig godt, er, i min mening i hvert fald, er derfor, at jeg er nødt til at kun kunne give den 2 ud af 5 stjerner hernede til. Jeg vil selvfølgelig anbefale jer at prøve det selv, hvis I mangler et sted at hoste fra, men jeg kan ikke anbefale jer det, hvis I vil være seriøse. Det er meget dyrt, og det er meget dyrt at prøve, når at det kan være, at det nye system er kommet op efter den her video, den bliver lagt op. Hvis det er tilfældet, så vil jeg prøve at gå ind og genanmelde den så hurtigt som muligt, og så vil jeg revurdere min anmeldelse. Men for nu, der kan jeg give den mere end 2 ud af 5 stjerner. Det har været rigtig hyggeligt, og jeg håber selvfølgelig, at I nød den her video. Husk at like, comment og subscribe, det vil være much appreciated. Like den her video, hvis I kan lide, hvad I ser, så vil jeg prøve at finde ud af nogle flere hosts og ting at anmelde. Men fordi at det er meget dyrt at købe de her server kun til at anmelde de her videoer, så kan jeg ikke gøre det så tit. Måske gøre det et par gange i måneden. Så hvis I kan lide, hvad I ser, så skal I altså gå ind og like den her video. Det vil være much, much appreciated. Og især hvis I ser så langt i videoen som nu, så vil det være et godt tidspunkt at gå ned og like, comment og subscribe. Selvfølgelig tryk på klokkeikonet, for når jeg lægger flere videoer op. Og så ses vi allesammen næste gang. Tusind tak til smørende video. Hej hej.